og Christian. Og det har Kim Olsen jo været ganske suveræn hele vejen igennem, og har haft de hurtigste tider, og har vundet ganske overbevisende sine heatsotte her i finalerunden. Ja. Til gengæld var han Sønderborg overrasket en smule, at dukke op her i finalen, men det skal ikke komme ham til skade. Så kommer vi ud. Det er Kino, der vinder. Det er Kino, der vinder. Med en tid på 12.81, og nu er det tid på 189. Så svarer Allan Søndergaard af banen.